Hej, jeg hedder Jørgen Olsen, og jeg er grafisk leder på Sønderborg Produktionshøjskole. Det vi lærer på grafisk værksted, det er opsætning. Det er opsætning af vores månedsavis, vores egen hjemmeside. Derudover laver vi nogle grafiske opgaver som plakater, visitkort, brochurer, kunder. Der har vi lige i øjeblikket Alsund Gymnasie, hvor vi pakker bøger ind. Og vi vil gerne have nogle ekstra flere opgaver ind i huset. På værkstedet er vi også ude at gå 3 gange i ugen, mandag, onsdag og fredag, hvor vi tager en lille halv time for at få noget frisk luft. Ja, det var alt fra grafisk værksted. Var det 1 minut, eller? Ja. Nå? Det går godt. Ja. Okay.